Tyrkiet skal selvfølgelig aldrig være medlem af EU, og Tyrkiet skal ikke en dag længere være ansøgerland til EU. Tyrkiet skal ikke have førtiltrædelsesstøtte, og vi vil ikke have nogen som helst diplomatiske forbindelser med det land. Fordi så lige så længe vi har det, så er det jo os, der bærer ansvaret for, at Erdogan økonomisk stadig har magten. Det er ikke Vestens vej. Hvis vi vil respektere Samuel Paty, hvis vi vil respektere Macron, og hvis vi vil respektere det værdifællesskab, der nu engang er Vesten, så må vi også erklære det åbent. Vi er i krig med islamismen. De fører krigen ind bag vores grænser, og det er på tide, vi svarer tilbage med adekvate midler, i stedet for hændervridende at sidde her og sige, der er jo også gode, flinke kræfter i Tyrkiet.